Siden 1966 har Danmarks Veteran Motorcykelklub afholdt Skagenløbet, og 2018 var ingen undtagelse. Vi har tidligere lavet film om Evald Henneberg og hans veteranbiler og veteranmotorcykler, så vi benyttede lejligheden til at møde ham, da de over 160 deltagere holdt kaffepause på Purhus Kro mellem Randers og Hobro den 11. maj 2018. Evald Henneberg deltog nemlig i Skagenløbet for 50'ens 20. gang. Skagenløbet her i 2018, det har en særlig betydning for dig. Ja, det er det. For 50 år siden, der tog jeg den første tur. Så hvis jeg når Skagen i år, så er det, har jeg kørt 50 gange i træk. Er det også samme motorcykel, du kører på? Nej, det er det ikke. Jeg har kørt på 3-4 forskellige. Hvordan får man lyst til at køre år efter år? Ja, det ved jeg så godt ikke. Det er nok noget, det er i blodet. Kammeratskabet? Ja, også det. Ja, for Søren. Det er mig at sige. Jeg har det. Hvor mange er I sådan, der i jeres lille flok? I kom en flok ind her. Ja, vi er 6 mænd, der kører sammen. Det vil sige, I hjælper hinanden med at læse kort? Ja, der er 3, der læser kort. Det er fritaget. Du er fritaget? Ja. Så du kan hygge dig lidt mere? Ja. Og så prøver I bare at ramme tiden, eller går I meget op i det? Tiden er overhovedet ikke noget, vi går op i. Det er kammeratskabet og nyde naturen. Vi kan jo se, I har nogle fine veste på. Ja, de er... Viborg Volden har taget lidt gas på mig, eller lidt røven på mig, fordi de har fået lavet en vest med et fotografi af mig. Og så står du mange år, jeg har kørt. Og så i aftes, da jeg skulle til at have min skjort på. Nej, jeg skulle ikke have skjort på. Da de lavede t-shirts med navn på, og det hele, hvor det stod også. Så det er de her, de har skulle gøre meget ud af. Og nu her til middag, der var, at vi har en lille klub i Viborg, det her, de antikke og unikke. Der stod de nede med flaget, de 20-30 mand også. Så der har gjort meget ud af, helt vildt. Dit arrangement her i Skagenløbet, hvad er det? Det er at være løbsleder for Skagenløbet, og det vil sige at være den, der arrangerer løbet. Og jeg er det i kraft af, at jeg sidder i bestyrelsen for Danmarks Veteran Motorcykelklub og har titlen af sportsleder i klubben. Så det er mit job her. Har du selv kørt med i Skagenløbet? Jeg har kørt, jeg tænker lige en gang, 15 Skagenløb, inden at jeg startede på det her. Skagenløbet, hvordan opstod det, og hvornår? Altså, det var nogle motorcykelentusiaster, der i 1913 lavede en konkurrence om at køre hurtigst fra København og til Skagen og tilbage igen. Og de gjorde det faktisk på 2 døgn. Det er en vild, vild historie, som man skal læse om i vores jubilæumsbog. Så det er lidt svært at fortælle. Løbet lå så stille derefter. Jeg tror, det blev kørt 3 år. Og lå så stille ind til 1965, hvor Danmarks Veteran Motorcykelklub blev dannet. Og løbet har nu været kørt i 53 år i træk. Årgangen på motorcykler, hvad er det? Alle motorcykler skal være født før den 31. 12. 1934. Så det vil sige, at alle cykler er jo over 84 år gamle. Løbsdeltagerne, hvad er deres årgang spændt? Og jeg har nogle helt unge løbsdeltagere med, og jeg har nogle noget ældre løbsdeltagere, der er næsten lige så gammel som den nyeste cykel.